Som en batspider er det din moraliske pligt at tæmme det kriminelle element. Jeg kan ikke vente med at dyste med Batmans ærkefjender. Der er ingen, der er mere rå end de er. Vi bliver de legendariske. Nå, hvad venter vi på? I ser skarpe ud, Titans. Og I har allerede fået jeres første mærke. Kom i dragten, montage. Yeah! Jeg styrer det her look, jo. Det er noget postman realness. Hvad er det, I laver? Vi tager share. Den her uniform er et symbol på værdighed. Der skal ikke sashayes, vugges eller danses, medmindre det er Batusi. Jeg sagde, at det ville blive sjovt. Yeah. Betyder det nu, at vi kan lave fangningen af de kriminelle? Ikke før jeg øvede jer i Batspidernes evner. Ej, kom nu. Hvornår kommer alt det sjov? De her evner er det sjove. Binde knob, forsvinde bag folks ryg. Med jer, Batusi. Stop det. Så når vi har gjort alle de kedelige ting, så får vi lov til at klaske skurkene? Ja, men først de kedelige ting. Batspider, go! Den første evne, vi skal lære, er knobet. Et essentielt værktøj til forbrydertilbageholdelse. Både korrekt kan man hænge gerningsmænd fra bygninger, som myndighederne kan opdage senere. Åh, det er smart. Få mig ned, mand! Hvem vil gerne begynde? Hvad med dig, Starfire? Skal vi binde tætte bånd? Jeg vil hellere slå knuder. Det var meget vildt. Men for at blive batspider, skal man mestre knobbinding. Det har jeg gjort. Jeg har bundet venskabets knude. Hvordan skal et venskabsarmbånd kunne klare en forbryder? Jeg vil give dem et, hvilket vil gøre dem for triste til at begå mere af kriminaliteten. Den går ikke i Gotham City. Så har du ikke brug for venskabets knude. Cool. Jamen så okay. Glade med kærlighed. Ja, jeg vil have en! Min afledning har båret frugten. Flot gadestam. Jeg er på vej til at blive kappeklædt korsfar.